velkommen til kanalen. Som I kan se, så er jeg andre steder i dag. Jeg er et eksotisk sted. Jeg er hele vejen til... Mallorca! Yay! Så kører vi. Jeg kan ikke huske, hvor jeg er. I dag skal jeg lave en video, som jeg ved ikke... Jeg tror, den er efterspurgt. I don't know. Jeg har i hvert fald lyst til at filme den. Og grunden til, at jeg har lyst til at filme den her, det er fordi, at Benefit har været så søde. Nu skal I ikke misforstå, men den her video er ikke sponsoreret. Jeg har ikke fået penge for at sidde og sige det her. Men fordi, at min øjenbrynsrutine basically består af Benefit-produkter kun. Det har den gjort rigtig længe, og det er dem, jeg altid har følt mig mest tryg med at bruge. Det har Benefit fundet ud af, og så har de givet mig i sådan en lille gaveæske. Det er sådan en lille sød æske, og der er altså alt, jeg bruger. Alt, jeg bruger i den her video, det er hernede. Det eneste, I skal gøre for at vinde den her, det er, at I skal gå ind og følge Benefit Danmark inde på Instagram. Der er et link, og I skal også følge vores Instagram-profil, der hedder Beautystuff. Rimelig lige ude ved landvejen. Og så skal I abonnere på den her kanal. Og så skal I skrive en kommentar nede i feltet, hvor at... hvad skal I skrive? Skriv jeres yndlings øjenbrynsprodukt. Så når det er ude af verden, så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video. Så ja, lad os bare tage alt, hvad jeg gør med min øjenbryn. Så det skal lige siges hurtigt, at min øjenbrynsrutine, den afhænger lidt af humør, makeup og hvad jeg lige har tid til. Jeg har så gået ind og begyndt at farve min øjenbryn, og det gør jeg med sådan et sæt. Jeg kan ikke huske, hvor det er fra. Jeg kan skrive noget i beskrivelsesboksen, hvis jeg kommer i tanke om det. Men det er bare sådan en normal farvesæt, du får i Matas. Så farver bare min øjenbryn, og det kan du gøre derhjemme. Det tager ingen tid, 5 minutter. Super enkelt. Og så får du mørkere bryn, og jeg synes i hvert fald, det hjælper rigtig meget. Især når man er for eksempel på ferie, at du ikke kan øjenbrynsprodukter i hver dag, fordi du bader og sådan noget. Jeg viser jer den lange version i dag. Så det er den version, jeg normalt vil bruge, hvis jeg skal lave et fast makeup look, eller jeg virkelig føler for at have brows on point. Men ellers, så jeg kan bare lige hurtigt vise jer, hvad jeg bruger, sådan, når det virkelig skal stærkt. Det er bare den her Precisely My Brow Pencil. Så meget forkert sagt, men det er bare sådan en lille en. Den har den her lille spids, hvor at, der er en lille bitte farve ting på. Og den er nem, og den er lille, og det går stærkt. Og så har den her i bunden, så jeg lige ved, kan række min bryn efterfølgende. Så den, jeg bruger sådan, når det skal stærkt, og så selvfølgelig give min brow bagefter oveni, for at sætte min øjenbryn, for det gør jeg altid, eller så flyver jeg over det hele. Nu viser jeg altså den opgraderede version, og alle de produkter, jeg bruger her, som sagt, den kan vi også finde i det der Benefit set. Først, jeg går ind med, det er en Bravo Conditioning Primer. Den ser sådan her ud. Jeg vil aldrig om at sige, at jeg har ikke altid brugt den, det er noget nyt noget. Men jeg har bare fornemmelsen, at den her, den gør det meget nemmere for mig at lægge min bryn. Det er som om, at farven et bliver bedre, også du ved, de steder, hvor du bare lægger det på huden og ikke selv på hårene. Der har en tendens til nogle gange, så plejer det sådan lidt at... Det falder af i løbet af dagen og sådan noget. Det synes jeg ikke, det gør med den her. Det er ikke noget, man behøver. Det er ikke livsnødvendigt, men jeg synes i hvert fald, at det er rart. Og især når man... Nu kan have mine bryn meget tykke, men især hvis man ikke har så tykke bryn. Jeg starter altid med min ende, og det er fordi, at jeg vil gerne have lidt mere ombre-effekt i mine bryn. Det synes jeg er pænest, især også, når jeg har ret tykke bryn. Og det får tit at vide, at holde op nogle bryn. Men jeg kan godt lide dem store, jeg kan godt lide dem fyldige, men jeg synes også, der skal være en balance. Derfor føler jeg, at hvis man laver dem ombre, så bliver det lige det lidt mere naturligt, hvis man siger på den måde. Men det produkt, jeg bruger ude i enden, for jeg bruger nemlig to produkter for at få det her ombre-effekt, det er en Cabrow fra Benefit, som er sådan en lille pomade. Super enkel at bruge, fordi faktisk så følger toppen af den med som en børste. Jeg har også en børste selv, den bruger jeg nogle gange, men for at være helt ærlig, ikke? Altså, jeg er skide dårlig, så det bliver normalt bare det her, jeg gør. Den er fint nok. Det jeg gør, det er, som I kan se, mit øjenbryn, det har et knæk her. Lige oppe ved pupillen. Lige her. Og så går det herned. Jeg kan godt lide at få lidt mere inden, fordi jeg føler, at den stopper lidt på bræt. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men det synes jeg. Jeg vil gerne have, at den går helt ned. Det jeg gør, det er, at jeg først liner den sådan nede under. For ligesom at få en guideline. Og så gør jeg det også igen op på toppen. Ja, yeah, vi kan høre min familie i baggrunden, og det er fedt. Det gode ved det her produkt er, at man ligesom er rigtig nem også at male for huden med. Okay, male. Så er det om, jeg maler tyk meget op i min øjenbryn. Men hvis I kan se her, så har jeg jo egentlig faktisk også... Jeg har mange hår, der godt, men det er ikke det. Men alligevel kører jeg den lidt ned under brynene, hvor der faktisk ikke er nogen hår. Og normalt andre produkter, synes jeg, falder af hurtigt. Det gør den her ikke. Jeg tager altid lige det overskydende af den her, og så går jeg ned under mit bryn her foran, og bare lige lægger en streg, som jeg blinder op bagefter. Det er ikke denne her, der kommer til at være det, jeg bruger mest tid på her foran. Det er bare lige for at få lige en guideline. Så det eneste, jeg gør, det er, at jeg går lige med den der, som jeg viser i starten. Precisely My Brow Pencil. Et eller andet. I don't know. Og så tager jeg bare her foran og lige laver nogle hår. Bare lige op i starten. Og det gør jeg, fordi mine øjenbryn, de fader sådan lidt sjovt ud, synes jeg. Så det er altid meget rart lige at få den afsluttet på en pænere måde. Som jeg sagde før, normalt bruger jeg kun Gimme Brow, men hvis jeg gerne vil være ekstra fancy, så bruger jeg den her. Og den lyder ret sjov. Men ærligt, det gør så stor et forskel på ens øjenbryn.
Det er en 3D brow toast. Og den er også på Benefit, sjovt nok. Sådan en 3D, det ligger i navnet. Okay, ærligt, hvor dum er du. Det ligger i navnet, men det er bare sådan en lidt lysere end din egen øjenbrynsfarve. Og det kan godt lige gå ind og sætte hele brynet med, fordi det gør ligesom, at den får lidt mere... kommer flere dimensioner, det bliver ikke så malet, det bliver ikke så flat. Så jeg går altid med den her først, og så kan man skifte brow bagefter. Mest bare ud i enden, og det er egentlig bare som sådan lidt ekstra sæt. Og igen lige sørge for, at vi beholder den her ombre effekt. Det var sådan, jeg laver min øjenbryn, og det er selvfølgelig ikke alle, der kan lide at lave det på den her måde. Jeg ved godt, at mine øjenbryn er meget mørke, mine øjenbryn er meget store, men jeg har altid haft mange hår, jeg har altid haft lidt mørkere øjenbryn, og jeg synes ikke, det er pænt, når de ser sådan her ud. Så det er selvfølgelig hver person sin smag, og hver person sin øjenbryn, og alle der findes. Men det ved I godt, så det vil jeg slet ikke sige til jer. Men jeg håber i hvert fald, at I ned og ser, hvordan jeg har lavet mine øjenbryn. Det er basically sådan her, de kommer til at se ud i hver video, jeg sidder og filmer til jer, når jeg lægger makeup, fordi det er altid sådan, jeg gør det, når jeg har makeup på, fordi jeg føler altid, det er pænt, men mest markeret øjenbryn, når man har meget makeup på. Lige nu har jeg ikke så meget makeup på sig selv, dumt, men brows on point, am I right? Så må I have en mega god ferie. Husk at tælle, hvad der er giveaway. Du skal bare ind og... nu siger jeg det igen. Hvad like, det hedder det ikke. Hvad hedder det? Følge Benefit Danmark. Følge Hot Beauty Stuff på Instagram. Og subscribe på den her kanal. Skriv i kommentaren. Den er til YouTube. Skriv i kommentaren, hvad jeres yndlings øjenbrynsprodukt var. Jeg tror, det var det hele. Ja. Og så bare lige igen for at sige, jeg har så ikke fået penge for at sidde og bruge de her produkter. Det er nogen, jeg altid har brugt selv. Så det er ikke fordi, det her det er fake. Jeg mener hvert et ord, jeg sidder og siger til jer, og jeg kunne aldrig finde på at fylde jer ved lort. Så i hvert fald, lad os... jeg sidder og prøvler. Ej, okay. Vel, like, abonner og kommenter. Vi ses. Jeg skal noget bedre. Ja. Yeah.